Hvad med dig? Du er god til at løbe. Det tror jeg faktisk, alle cykelryttere er, der har kørt i 90'erne. Hvem kan der vende mig? Jeg er på besøg af Brian Holm og Reimerbo. Jeg tror, vi har billedet af dig som ung journalist. Ja, det er over Bornholms Radio. Den er god nok. Er det mund journalisten eller cyklisten, der er hurtigst? Reimer er meget stor. Han rytter og værre, ikke det? Han er ikke de steder bjergrytter, nej. Drej bare lige rundt. Træk næven. Bum, ind på tuden, næseblod, så driller de ikke mere. Kan de mund gennemskue hinandens løgne? Vi skal sgu nok finde nogle hemmeligheder om jer to. Og jeg bagud, vi skal videre. Ja, ja, okay. Glæder dig til venskabstestet. Klokken 21 på søndag på TV2 Charlie.